Hej, Skorpion! Så blev det marts måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Inden vi går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. For at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning, så skal du kontakte mig, så finder vi ud af det. Den her læsning det er til Skorpion, Sol, Måne og Ascendant, og som jeg altid siger, så vil jeg altid anbefale dig at se din ascendant og månetegn, fordi nogle måneder vil de altså resonere bedre til dig. Der er i beskrivelsen ovenfor, skulle jeg til at sige, det er vist nedenunder. Der er der altså en tekst, hvor du lige kan klikke og finde ud af, hvad er det lige, jeg snakker om i forhold til månetegn og ascendanttegn. Ellers så er det jo godt, at Google er opfundet. Når det så er sagt, så er det altså måneden, hvor tingene sker for dig. Du er altså lidt ensom her i marts måned, kære Skorpion. Enten så er det simpelthen, fordi du isolerer dig selv, eller også så bliver du isoleret af en eller anden årsag, der gør, at du er nødt til lige at tage vare på dig selv, for at samle din styrke, for du kan slå endnu kraftigere igennem, når vi kommer til april måned. Men jeg ser altså virkelig, at den her følelse af at være, føle sig en lille smule uden for samfundet, at der alligevel med til at gøre, at der sker en god proces ind i dig. Altså, jeg ved ikke, om du går i tænkeboks, eller om du bare er heroppe, selvom der er masser af mennesker omkring dig. Det kan være begge dele, men jeg ser i hvert fald det her med at gå ind i dig selv og lytte til, hvad er det, dit indre fortæller dig. Det er også måneden, hvor alt det, som du har kæmpet for, alt det, du har kæmpet for til dags dato, det bliver ligesom afsløret i marts måned. Altså, alt det nye, der skal til at ske, fordi du har fået 10 stave, og 10 stave, det er altså en ny begyndelse. Det er lige det her med, at jeg plejer at sige, at når vi har de 10 stave, så føles det som at bestige Mount Everest. Det er koldt, og det er ensomt, og det er en sur pligt, men vi ved, vi skal igennem det, for at den her nye begyndelse, den kan starte. Så groft sagt, så har jeg nærmest lyst til at sige, det er lidt som om, du skal igennem helvede for, at du kan tage det her skridt mod det nye. Der er virkelig en fordøjelsesproces i gang. Måske i virkeligheden har du noget med din fordøjelse, som du er i gang med at få styr på. Men ellers så kan hele den her fordøjelse altså også være, hvordan din krop reagerer rent fysisk på alle de her følelser, som der er lige nu. Du bliver sat lidt i flammer, du bliver tændt, men jeg ser altså de her flammer er med til at booste dig, altså at give dig det her skub i røven, som du faktisk har haft brug for i lang tid. Så har du fået 6 svær, og 6 svær handler altid om en flytning fra A til B. Der sker altså noget med dig. Udover de 6 svær, så har du altså også fået det her kort, Walking Away, så du er altså også på vej videre. Der sker altså noget i den her proces, i det her tænkerum, som du er i. Det er altså på tide, at du smækker døren til det gamle, for at gå nye veje. Måske er det kampen mod cancer, som du vinder her i marts måned. Måske er det en konflikt, der har været ongoing i din familie eller på din arbejdsplads. Men det korte og lange, det er, at sejren er inden for rækkevidde. Du tager en beslutning om, hvad er det, du gerne vil opnå, og så kommer du i mål med det på den smukkeste måde.
Marts måned er altså også måneden, hvor du er enormt stærk med dine energier. Det er det her med at lytte til din intuition, din mavefornemmelse, din sjette sans, kære barn, har mange navne. Men virkelig det her med, hvad sker der i min krop lige nu? Hvad er det egentlig, at den her prikkende fornemmelse nede i min mave, den fortæller mig? Eller det her sus igennem kroppen, eller det her rislen ned ad ryggen, hvordan det end kommer til dig. Men der er i hvert fald en bevidsthedsgørelse i det. Og du bliver meget mere bevidst om, hvem du er rent menneskelig. Du bliver meget mere bevidst om, hvad det egentlig er, du gerne vil opnå med livet. Og så ser jeg altså virkelig også det her med, at du i den grad har fokus på det positive. Jeg ser sådan en kæmpe hestesko, og de plejer jo at sige, at en retvendt hestesko, den samler lykke. Og du samler i den grad lykke her i marts måned, også selvom du er lidt alene, og selvom du er lidt uden for fællesskabet. Men jeg ser det altså umiddelbart som noget, du er selvvalgt. Så har du også fået kortet Door to Personal Healing and Happiness. Der tror jeg, den kom. Og det handler altså om, at, i marts måned bliver altså måneden katalysatoren for, at du kaster dig ud i noget nyt. Altså, måske du vælger at dreje nøglen om til din virksomhed, fordi der er bare noget, der er mere vigtigt. Måske du vælger at sælge din virksomhed. Måske du vælger at starte noget helt nyt op. Altså, måske du altid har drømt om at rejse til Afrika og hjælpe dernede. Måske du altid har drømt om at tage afsted med Læger Uden Grænser. Jamen, mulighederne er mange. Jeg kunne sidde og snakke om det her i evigheder, men det er virkelig det her med noget du altid har drømt om, eller noget du har tænkt på længe, kunne give dig bedre tid med din familie, eller men noget du virkelig gerne, noget der er vigtigt for dig. Derfor du ligesom startet hele den her proces i marts måned, men jeg ser altså ikke det i marts måned, at du tager beslutningen. Der skal vi altså lige et par måneder frem endnu, men i marts måned får du lagt grundstenene, kan man sige det? Får du ligesom lagt den her handleplan? Hvad er det, du vil, for at du kan gå ud i den store verden og lukke døren bag dig? For at du kan tage den her båd og sejle mod nye horisonter? For du kan kaste dig ud mod det nye? Og det er virkelig også det her med at lade dit jeg og dit fantastiske væsen shine. Vis verden, hvad du er, både når du er allerstærkest, men også når du er allersvagest. Vis verden, hvad du har at byde på. Folk må godt se, at du er angst. Folk må gerne se, hvor såret du er, eller hvor svært tingene er for dig i perioder. For du er så stærk. Altid. Og det vil altså sætte dig i en helt ny position i forhold til både hvordan folk opfatter dig. Altså, jeg ser virkelig, at du vil virkelig være styrket. Og så er der også hele det spirituelle. Altså, der er altså universet har virkelig en finger med i spillet, når det handler om dine energier. Du er virkelig heldig. Og der er virkelig fokus på det her med kærlighed, udvikling. Det her med at plante sin rødder. Og stå selvsikkert
der hvor man er. Og så har jeg også lyst til at sige, at der er noget med den økonomi. Så fortvivl ikke, hvis det er en lidt tung måned rent økonomisk, for jeg altså lyst til at sige, at det kommer altså til at løse sig med de der penge der. Måske du har gået og, ja det ved jeg ikke, en regning for tidligere, en regning for tidligere, som der virkelig presser sig på, og som skubber til din økonomi her i marts måned. Altså ubalancer rent økonomisk, det ser jeg altså løser sig her i marts. Og jeg har altså også lyst til at sige, at det er nærmest som om, at der er nogen, der kommer og... Altså det lyder næsten for godt til at være sandt, men nærmest som om, der er nogen, der tilbyder sig. Vil du låne nogle penge, eller jeg synes, at du fortjener lidt ekstra. Og det kan både være en chef, det kan være en veninde, en kammerat eller et familiemedlem, men nogen, der rent faktisk af kærlighed ønsker at hjælpe dig. Mm. Meget specifikt, men sådan er det nogle gange med mig. Det sidste kort, jeg har til dig i den her omgang, det er, hvilken krystal du kan styrke dig på her i marts måned. Og du har fået en peridot. Livslektioner. Mm-hmm. Du kan slippe fri af tilbagevendende negative mønstre ved at bede om at få kendskab til den læring og velsignelse, som de indeholder. Så igen det her med selvindsigt. Det her med dine positive tanker, at du tager et valg om, hvilken retning du vil gå. Det var, hvad jeg havde til dig, kære Skorpion. Jeg håber, du får en helt igennem fantastisk måned. Smid mig en besked, hvis du ønsker at få en læsning. Del, like eller kommenter opslaget, hvis du har lyst til det. Og Og ellers så ses vi igen i april måned til en ny læsning. Kan du have det fantastisk? Hej hej!